Hjertelig velkommen til dere, som har kommet op i himmelrummet på Grobøn. Det er faktisk veldig historisk for mig. For første gangen jeg var her, da var det en munk, og da var det eksvigerdatteren til Sten Møller, som havde inviteret denne munken. En uke før var han i Norge, og da var han hos en veninde, og så havde hun forelsket sig fuldstændig i Meta, nej, i Biosa. Og munken fik med sig en flaske, og så mødte jeg munken igen her. Og så kendte han mig igen, så halve meditation, jeg vet ikke hva han sa. Og så begynte han å snakke om Biosa og Bent Madsen, og gården vår oppe i bjergene i Norge. Han har hatt ondt i magen så lenge han kunne huske. Så begynte han med Biosa, og smertene var vekk. Så halve tiden snakket han om Biosa og Bent og gården vår og de flikkende dyrene og alt vi dyrket. Og nå er Bent her. Tak, Bent. Tak for det. Ja, Biosa, det er i virkeligheden mit hjertebarn. Det er noget af det mest vidunderlige, jeg nogensinde er stødt på. Vi skal nok tilbage til 98 eller 99, hvor vi var på besøg i Danmark. Og der fik jeg stukket en flaske i hånden. En flaske med noget brunlige væske. Og det stod bare EM på det. Men jeg bare kendte, der er noget. Jeg vidste ikke, hvad det var. Men så viste det sig, at det var EM, det står for effektive mikroorganismer. Og det er en blanding af mikroorganismer, som dengang blev brugt i over 100 forskellige lande. De steder, hvor man ikke brugte kun skønning og sprøjtemidler. Der brugte man det til at gøre jorden levende. Og med alle de muligheder, jeg så, det var i det, så dagen efter besøgte jeg den bonde op i Frederiksværk, som producerede det her i Danmark. Og han fortalte lidt om, hvad effektive mikroorganismer var, og jeg skønnede potentialet. Så meget, at 3 måneder senere havde jeg sagt op min stilling som direktør i det firma, jeg havde bygget op, og ville koncentrere mig om at få dette bragt til Norge. Og dengang var det sådan, at Danmark var kommet langt inden for økologisk dyrkning, mens Norge, ja, 2-3% deromkring. Og den norske regering havde besluttet sig til at ville satse på økologisk dyrkning. Så jeg tænkte, nu er tiden kommet. Nu har jeg det produkt, der skal til, at landmændene kan gøre det, uden at miste indtægt og gå ned i avlinger. Så jeg troede, tiden var der. Så jeg satte alt, hvad jeg ejede og havde på at få EM, effektive mikroorganismer, godkendt i Norge. Men mikroorganismer, bakterier, de er farlige af det. Så ikke tale om. Det er komplet umuligt, ulovligt. Så fik jeg en idé. Hvis vi nu tager en masse økologiske urter og propper op i karrene, hvor vi producerer effektive mikroorganismer, og så siger vi bare, det er fermenterede urter. Det er mælkesyregærede urter. Åh, jamen, det kender vi. Værsgo. Så vi fik en samling af, jeg tror, var det 18, 19, 20 forskellige tørkede økologiske urter, som blev tilsat. Og så gjorde vi samtidig det, at jeg var rundt og søgte godkendte probiotika, bakterier, dem det bliver brugt inden for mejerisektoren til yoghurt og alt muligt andet, hvor der var kraftige videnskabelige undersøgelser på, at det virker som probiotika. Det var den eneste måde, vi kunne komme med nogle helsepåstande på. Så og efterspørgselen i Norge blev så stor, at jeg vældig rask sammen med en kollega måtte oprette en fabrik, hvor vi startede produktionen. Og den kollega blev jeg næsten bragt til af forunderlige veje, fordi jeg havde mægtig forstand på helbred, på helse til mennesker og dyr, men
ikke til landbrug. Det havde ikke det mindste forstand på. Men han havde en stor gård, og han var parat til at starte på noget helt nyt. Så vi blev kompagnoner. Og ved hjælp af den EM, eller Biosa, vi producerede, blev hele gården lagt om til økologisk drift. Vi fik en masse erfaringer. Og dermed kunne vi gå ud til hele det norske landbrug, gartneri osv. med reelle resultater her på Norge. Fordi det at få jorden frisk er absolut nødvendigt, hvis vi på nogen måde skal have mad, som er næringsrig for os, som fremmer vores helse, vores helbred. Fordi det er så spændende at gå ind og se på, hvad vil sige at have en god og sund jord. Har I nogensinde forestillet jer, hvad det er under en fodsåle, hvor det er god mat jord? Ved I, hvad der findes der? Der findes en hel univers af levende ting. Under en fodsåle, mindst 4.000 milliarder bakterier. Jeg ved ikke, hvem det har talt dem, men det er et enormt antal milliarder. Af større dyr, 6.000 juledyr. Og to... Hvad er en juledyr? Jeg har nogle flotte billeder af dem, men ikke lige her. Det er noget, der findes i al jord, sammen med sådan noget som sprithaler. Så de, du kan se dem under mikroskop. Og de er der. De myldrer, de arbejder. De er levende. Under en fodsåle. Og jeg ved ikke, hvad det her på dansk. Sophyfer. Altså, svampe. Alle disse svampetråde, netværket. Jeg ved ikke, hvad det her på dansk. Svamp. Ja, det er svamp. Sop. Eller, ja, svamp. Svampe. Ja. Okay. De gennemtrævler jorden på kryds og på tværs. Det er et fantastisk netværk, de bygger op. På den måde, alle planterne kommunikerer blandt andet gennem alle disse svampetråde. De er jo uendeligt tynde. Nogle af dem skal vi have mikroskop for at se. Så det er et levende netværk. Under en fodsåle, 600 kilometer, forestil jer det. Det er vel som herfra til København, eller hvad ved jeg. Altså, det er den størrelsesorden, vi taler om, under en fodsåle. Og så kommer selvfølgelig det, vi kan se. Regnorme og larver og snegler og alle de andre ting. Men hele denne usynlige verden, den er så enorm, at det er næsten komplet umuligt at forestille sig. Og prøv så at forestille jer, hvad sker der, der kommer en tung traktor? Hvad sker der med jorden? Den bliver pakket. Den bliver hård som beton. Og hver år bliver det pløjet. Så har vi sålen, hvor ploven går til. Og jorden bliver vendt. Og den smule levende, der er tilbage i det øverste lag, det bliver bare hulter til bulter. Og det er fuldstændig dødt. Det er sådan, det ser ud de fleste steder, hvor vi kører med tunge maskiner. Og for at gøre ondt værre, så sprøjter vi bare giftstoffer ud. Hvor mye levende tror jeg, det er tilbage i alt det her? Efter en gang kalksalpeter. Har du lyst til at spise kalksalpeter eller NPK? Nej. Tror du, det her de har? Nej. Så se, hvad vi gør ved vores jord. Det vi mangler, det er alle disse millioner, milliarder af levende væsener, som kan omsætte, som kan skabe balance. Og det er der, det er så fantastisk, at det i dag findes en blanding af mikroorganismer, som kan genoprette denne balance. Det kan genoprette balancen.
Vi har set, selv ude i ørkenen, kan vi ved hjælp af disse mikroorganismer gøre ørkenen frugtbar. Vi kan prøve at gå lidt videre her. Og så se, hvad det i virkeligheden sker under jordoverfladen. Jeg husker, jeg var så fascineret af Østens visdom. De siger, alt er skabt af jord, luft, ild, vand og æter. Hvis jeg nu forestiller mig, at æter det er livsprincippet, så er det andet ikke bare en tale. Det er faktisk fakta. Vi har luft, vand, ild og jord. Og når disse fire elementer kommer sammen, så bliver det skabt liv. Det er faktisk nødvendigt for alt liv, som skabes. Her har vi en plante. Den må have vand. Den må have luft. Den må have energi fra solen, og den må have jord at vokse i. Og hvad gør planten? Ved hjælp af energien fra solen og vandet og kuldioxid fra luften, der danner de sukkerstoffer. Og derfor er vi livsnødvendige at være tilstrækkelige med kuldioxid. Vi har set igennem historien, at jo højere indhold af kuldioxid vi har, jo grønnere er jorden, jo mere frugtbar er den. Bare sådan en kort bemærkning. Så har den et fantastisk net af rødder, som den stikker ned i jorden. Og hver af alle disse større rødder, som vi kan se, så er der en masse bitte små rødder, som vi ikke kan se. Og der er millioner af disse bitte små rødspidser. Og det er i enden af alle disse rødspidser, at livet bliver skabt. For tager vi en lille bitte rødspids, så har vi roden her. Der. Og foruden, der har vi noget, vi kalder en rodmasse. Og den prøver, den bliver altid skubbet lidt tilbage og går lidt i opløsning. Mikroorganismerne arbejder med den, og den bliver så til sidst taget op af selve roden. Den bliver suget op til planten. Og yderst ligger der en skeje, her det her det er på dansk også. Altså, det er næsten som en slags kondom. Ja. Og det er sukkerstoffer. Og mikroorganismerne elsker sukkerstoffer. De bruger det også til formering, til at spise osv. Og det er her, vi har alle disse tusindvis af forskellige mikroorganismer. Og de mikroorganismer, de er i stand til og trække grundstoffer ud af jorden. Der er alle mulige slags grundstoffer. Zink, kobber, jern, alt kan det, mikroorganismerne trække ud. Også grundstoffer i den femte tilstandsform, de bliver trukket ud af mikroorganismerne. Og det er faktisk nogle i virkeligheden fotosyntesebakterier, som gør noget af det vigtigste. Ja, hernede i jorden. Og når de på et eller andet tidspunkt dør her omkring, så bliver de suget op af rodspidsen. Går op i planten, og så kommer der et dyr og spiser, eller vi spiser. Så det vi spiser, det er skabt af mikroorganismer hernede i jorden. Det er derfor, det er så nødvendigt at få genoprettet mikrobalancen i jorden. For ellers får planten kunstig åndedræt, og det kommer op i planten, det er stort set bare det, som vi strøger ud på jorden. Så det er faktisk en syg plante. Den er ikke helt, den er ikke næringsrig. Og det bærer vi mennesker virkelig præg af i dag. Og det er her, at EM eller biose kan komme ind og være med til at genoprette balancen.
Vi kan næsten, det der her, det kan vi sammenligne hos både dyr og mennesker. Hvis vi bare forestiller os tyndtarmen. Hvis vi forestiller os, at vi har tyndtarmen her. Så passerer den mad, vi spiser, igennem her. Og der er alle det her, vi kalder tarmtotter. Dem er der mange af. Og disse tarmtotter er igen besat af mikrotarmtotter. Akkurat som vi kunne så ude i jorden og rodspidserne til planterne. Og vi har faktisk i virkeligheden 3.000 milliarder mikrotarmtotter. 3.000 milliarder. Forestil jer det. Samlet herinde. Og prøver vi at måle overfladen, så bliver den beregnet til et sted mellem 300 og 400 kvadratmeter. Altså som en tennisbane. Alle organismer må beskytte sig mod den ydre verden. Det må vi også. Og der hvor vi møder den ydre verden, det er dels gennem huden. Skal vi sige, der er 2 kvadratmeter afhængig af størrelsen. Gennem lungerne, der er måske 20. Men gennem tarmskanalen, der er vi oppe på 300-400 kvadratmeter. Det vil sige, primært møder mennesket omverdenen via tarmsystemet. Og det er derfor, at 80-90% af vores immunsystem er knyttet til tarmsystemet. Alt det, vi spiser, når vi propper det ind, det skal omsættes, for at vi kan tage det op. Og derfor har vi vores egen mikroorganisme i tarmen. Akkurat som vi så i jorden. Vi har 100.000 milliarder mikroorganismer her i en sund tarm. Og det er blanding af alt muligt. Og hvis tarmen ikke er i balance, så ser vi ofte, at det bliver en forrøgnelsesproces, der kommer til at ske. Og ikke en naturlig nedbrydning. Så forestil jer en god gammel møgen, det bare stinker, alt det går i forrøgnelse. På størrelse med en tennisbane. Prøv at forestille jer, hvad det bliver produceret af giftstoffer der. Og alle disse giftstoffer går direkte i blodet. Så når vi ser på hele den gamle tyske alternative måde at se helse på, de sagde altid, døden sidder i tarmene. Og jeg tror, de har ret. Det er der, vi producerer alle disse giftstoffer, vi kan genfinde i blodet. Når det er forrøgnelsesprocesser. Så derfor ser vi også, kan vi genoprette en god tarmflora, så vi i stedet for forrøgnelsesprocesser får noget, det bliver opløst på en biologisk god måde, komposterer. Det dufter godt, det er gode luftarter, der bliver produceret. Så vil hele kroppen blive ren. Vi vil være i stand til at tage op livskræfterne for den mat, vi spiser. Og det er ikke bare os, det gælder også dyrene. Det fortæller os lidt om også, at det er måske visse typer mad, vi skal være lidt forsigtige med, ikke at tage for meget af. For de madtyper, som er slimdannerne, de ligger faktisk et lag oven på alle disse mikrotarmtotter. Og henter, at de kan tage op. Så slimdannerne med rigtig mange kan ikke, har ikke godt af at drikke mælk, for eksempel. Mælk er slimdannerne. Jeg kan huske, da jeg var dreng, der var det mælk direkte ud fra kostallen. Men da jeg nåede den alder, jeg selv kunne bestemme, så sagde jeg nej. Så var det kernemælk, det ville jeg langt hellere have. Og i dag er det yoghurt, som er fermenteret. Så ganske almindelig mælk, det er ufermenteret og ikke gjort noget ved, er vældig slimdannende.
og er med til at hindre en fornuftig optag. Så vi må tænke lidt på, hvad vi spiser og hvad vi propper i kroppen. Så der er ingen forskel på, hvad der sker i et dyr, i et menneske og i jorden ved planterne. Det er akkurat det samme. Så det vi ser, det var vældig spændende, da min kompagnon begyndte at insulere med biose. I ved, græs skal insuleres til dyrene. Og i Norge, der bruger de magesyre. Her er det myresyre på dansk også. Ej, det er en skarp syre, der bliver brugt. Og vi så jo, når køerne begyndte at få det insulerede græs på den måde, jamen, så stod dritten bare i en stråle. Hele deres fordøjelsessystem blev slået i stykker. Men når vi insulerer med biose, akkurat de samme maskiner, akkurat de samme system, så bliver det så attraktivt, at vi har set op i Norge, hvordan det kommer elge og hjorte fra kilometers omkreds, bare for at gå ind på marken og tage hul på dem, der er installeret med biose. Det synes jeg er forbløffende. Jeg har også oplevet at se køerne komme ud på græs for første gang. Frem for at tage det grønne græs, så tager de rundballer, der ligger og installeret med biose. Det vil de hellere have. Og jeg tror, at dyrene ved, hvad det er godt. Vi har set for eksempel i grisestallet, der er samtidig en forfærdelig lugt. Der er bønder, der har lavet et automatisk udstyr, der med visse mellemrum forstøver lidt biose ud i hele svinestallen. Der er ingen lugt. Ingen ammoniaklugt. Ingenting. Vi har set det samme, hvor de producerer økologiske kalkuner for eksempel. Spreger lidt ud i luften, og ammoniaklugten er væk. Vi har set grise, der får biose i deres foder, udvikler ikke, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, rånesmag. Er det kendt på dansk? Rånesmag. Ja, rånesmag. Ja. Altså, frem for at klippe testikler og kastrere handgrisene, så kan de få biose. Ja. For de udvikler ikke rånesmag. På samme måde som grise, der går ud i det fri og graver på jorden, der er heller ingen rånesmag. Hedder det ordnesmag på dansk? Ja, det gør det faktisk, ja. Ja, okay, ja. Så mye betyder det. Vi ser det, hvor der er produktion af høns og alt muligt andet. Der er ingen sygdom. Så vi kan bruge det til alt muligt. Mm. Og så noget, at det findes et vældig enkelt system, som kan genoprette balancen. Det er noget, der giver mig utrolig håb. De år, vi har haft gård, de 10 år, vi brugte det hele tiden og så igen. Det var et år, jeg tror, det var sommerfugle. Kvitfli kom fra Rusland i svære, svære svarmer. Ja, så som angreb alle kålplanterne. Nej, alle. Ja, og åd dem op simpelthen. Da vi opdagede, at de kom, så spredte vi bare kålplanter med biose. De kunne ikke lide det, fordi biose giver en atmosfære, som er vældig attraktiv for de gavnlige insekter. Og dem, vi helst ikke vil have, de ligger ikke. De trækker væk. Vi ude ved en gartner engang, som brugte biose til, det var tomater. Og der var kommet lus, ja. Så spredte han lidt, og så lusene, de vendte rundt og spaceret væk igen. Det er sådan noget, vi oplever. Og så de jordbærne. Ja, jeg kan huske, det var en jordbærbonde nede i den sydlige del af Norge, som havde lagt fuldstændig om til økologisk jordbærdrift ved hjælp af biose. Det var det eneste, han brugte som sprøjtemiddel.
Vi var inde om ham, inden vi skulle til Sverige på sommerferie, hvor vi lå i telt i den varmeste varme, man kan forestille sig, en hel uge. Vi fik selvfølgelig jobbe med af den jobbebonde. Og tænk sig, selv efter en uge, stående i et varmt telt, der var jordbærne lige så gode og faste, som da vi fik dem. Vi holdt ikke køleskab? Nej, de har stået i varmen. Og den holdbarhed med jordbær har jeg aldrig oplevet før. Det er alle den slags ting, vi oplever. Gang. Jorden får selvfølgelig biose for at være sund og frisk. Og så sprejer han, som han ellers ville sprøjtet her, undskyld, sprøjtet med biose, som han ellers ville sprøjte med giftstoffer. Det er alt, hvad det skal til. Vi kan se inden for sådan noget som almindelig rengøring. I disse såkaldte coronatider, der var det jo mye med at gøre ren. Og selvom man tager en overflade og desinficerer den fuldstændig med sprit, hvad tror I, det er på den overflade 2 minutter efter? Det samme. Nye bakterier og virus. Man kan ikke holde en overflade fri for mikroorganismer. Det går ikke. Men hvis du tager og en klud med lidt biose og tørrer af, så ligger der en film af de gavnlige bakterier fra biose, som bare neutraliserer alt, hvad det kommer. Så det er den bedste måde at sørge for, at det ikke er nogen patogene bakterier til stede. De sunde er bare greit, det er der. Det er helt ok. Så det kan bruges til alt. Er der nogen, der har spørgsmål, inden vi går i gang med at lave vores egen biose? Ja, det var jo et af spørgsmålene. Både i forhold til, hvordan man skaber biose, men også, hvordan skaber man biose til industrien? Fordi der er jo, om man laver biose til sig selv, eller man skal lave biose til et landbrug. Ja. Ud fra, det er jo kæmpe... Ja. Det er kæmpe stor forskel. Og også, når man så gør det, hænger økonomien sammen? Ja, det er et vældig godt spørgsmål. Som vi har gjort op i Norge, så kan man købe en startkultur. Det er en flaske eller en stor kande med en, som er egnet til at opformere. Og det gør bunden. Han køber måske sådan en kande på 25 liter. Og den koster bare nogle forholdsvis få 100 kroner. Så går han på fælleskøbet, og så køber han en kande med melasse. Også nogle få 100 kroner. Og så tager han sådan, jeg har set rundt omkring de store, der kan cirka være 1 kubikmeter i det der. Så blander han det hele deroppe i, og 3 uger efter, så kan han bruge det og sprede det ud på sine marker. Så enkelt. Det er når man gør det industrielt. Og jeg glemmer ikke, vi var på studietur rundt i Danmark til de landmænd, bønder, som var begyndt med biose. Og jeg, av en eller grunn, er veldig glad i griser. Og vi var på en stor grisefarm. En landmann som drev med griser. Og var hovedet ingen lukt. Ingen fluer. Ingenting, nej. Og er det den samme biose, som man drikker? Ja. Som den, der i virkeligheden, ja. Mm-hmm. Men den vi drikker, det er der, vi kommer urter i. Det gør vi ikke til det, det skal bruges industrielt. Og det er for smagen? Eller? Det har dels noget at gøre med, at det bliver lovligt. Men selvfølgelig også for, at det har noget med smagen at gøre. For derhjemme, når jeg laver min egen biose, har jeg brug for en eller anden speciel naturmedicin. Så har jeg fundet ud af, så er det bare den plante, jeg bruger. Fordi mikroorganismerne er i virkeligheden mere effektive at trække virkestofferne ud, end hvis du laver en alkoholisk udtræk. Så det er faktisk den optimale måde at lave medicin på. Du ved for eksempel sådan noget som gurkemeje. Du kan efterhånden købe fermenteret gurkemeje. Det er gurkemeje, hvor virkestofferne er trukket ud med en fermenteringsproces. Det fortæller lidt om, hvor effektivt det er. Og det kan vi gøre med alle planter.
Og hvordan skaber I så den her essens? Den vi laver til os selv. Både den I laver til jer selv, men også den, som du siger, landmanden køber en flaske, ja. Og så kan han opdyrke. Oprindeligt så kommer det hele fra Japan. Ja. Professor Higa skulle forske på at få større avlinger af appelsiner. Og han havde været professor i mange år, og hans helbred var stort set nedbrudt på grund af sprøjtemidler. Han tænkte, der må findes en anden måde. Så begyndte han at arbejde med de enkelte mikroorganismer, som er kendt. Og han fik ikke effekt. Han holdt på i flere år. Så en dag ryddede han sit kontor, og der stod alle disse forskellige prøver af mikroorganismer. Og så røg det bare ud af vinduet, ud på græsset, ud foran. Og hvad tror du, der skete? Magi. Så forstod han, det er samspillet mellem mikroorganismerne og ikke den enkelte. Og det var udgangspunktet for hans forskning. Så det han fandt frem til, det var en blanding af mange hundrede forskellige mikroorganismer. Også fotosyntesebakterier og også gasceller. Så på en måde har verden været lidt afhængig af at få startkulturen leveret fra Japan. Okay, så man kan ikke skabe kulturen ud af ingenting? Altså, der er ligesom nogen, der er nødt til at have... Ikke, jeg kan ikke skabe den fuldstændig. Men jeg har fundet nogle af hemmelighederne. Og den hemmelighed, jeg har fundet, det er, at nogle af de centrale mikroorganismer, dem der er vi i stand til at nedbryde tungmetaller og nedbryde giftstoffer, det er nogle fotosyntesebakterier, som findes i stort tal i fisk, der lever ude i havet. Især i fiskegællerne, i fiskeskæl og i fiskemarker, maver, der findes de. Så vi gør selv det, når vi har mulighed for det, at tage et fiskehoved med i sådan en kande på 25 liter. Der er tilstrækkeligt af disse specielle bakterier til, at vi får et forholdsvis højt indhold. Men vi vil heller ikke have indholdet alt for højt, selvom det er effektivt. Fordi disse mikroorganismer, en del af deres stofskifteprodukter, det er forskellige organiske syre. Dem vi vil have flest af, det er mælkesyre, både højre og venstre drejet. Men det er også eddikesyre, ja. Og disse specielle fotosyntese, de danner smørsyre. Smørsyre er sundt og gavnligt for kroppen. Det er det samme, der findes i almindelig mejerismør. Men smørsyre lugter og smager ikke behageligt. Så er der for meget mere af det, så bliver det ikke godt at tage. Så derfor, en fiskehoved virker at være passende til 25 liter. Så der kan vi forbedre det, og der kan vi finde det. Og gør jeg det, så kan jeg ud fra den første startkultur blive ved i overvis. Okay, så du går op for mere og op for mere. Ja. Og det her med, at hvordan ved man, har man en måde, man kan teste det på? Altså, udover at man kan putte det på en mark, reelt ikke. Jeg i den her flaske med Vita Biosa fra Urtekram, eller hvor det kommer fra? Altså, reelt ikke. Det vi ved, det er, har vi styr på produktionen, så vi lynhurtigt kommer ned på en pH-værdi på 4,1. Efter det kan patogene bakterier ikke formeres, så ved vi, at den er sikker. Og får vi en pH-værdi ned på 3,5 eller lavere, så ved vi, at den har en holdbarhed næsten uendelig. Uendelig? Wow. Vældig længe. Okay. Altså, jeg har endnu ikke mødt en, som... Den skal ikke have noget at leve af undervejs? Eller? De går i dvale. Så de skal bare være i mørke og nogenlunde konstant temperatur.
så holder de sig i virkeligheden i overvis. Men det er klart, at vi ser et års holdbarhed. Ja. Skal det være i en kølig hold? Ja. Helst konstant temperatur. Ja. At det varierer langsomt med årstiderne, det er okay. Ja. Men ikke i sol. Så kan det blive uroligt. Det kan starte formeringen igen. Okay, så er vi klar til at gå i gang med det praktiske. Så er vi kommet ned i køkkenet. Nu skal vi i gang med det praktiske og rent fysisk starte en vitabiosa-proces med ca. 25 liter. Det er det, jeg laver til mig selv, så jeg både har noget at drikke og noget til min have og drivhus. Og til 25 liter, der peger jeg at bruge et ganske almindeligt 25 liter skæringskar til vin. Sådan et ganske almindeligt skæringskar, som de fleste har. Jeg synes, jeg genkender den her. Den kommer fra Norge. Ja. Og til 25 liter biosa, der er det normalt perfekt med cirka 1 liter økologisk melasse. Så her har vi været ude og hente sådan 4 glas økologisk melasse. Og til sammen udgår det cirka 1 liter. Og I ved, melasse det er sådan lidt tykfløende klistret. Og det er vældig godt at få det opløst godt. Så vi har kogt lidt vand og få det opløst i, og jeg ved ikke, om vil du ordne det? Det kan jeg godt. Det jeg synes er så fantastisk, dette kan alle lage selv hjemme. Det er ikke tydeligt. Helt perfekt. Ja, der brændte du fingrene. Nej. Det var godt. Kun lidt. Du mærker det. Mærker det næsten ikke. Så der må røre godt rundt, for den tykke melasse skal være helt opløst. Mm. Se, det ligger stadigvæk noget her. Ja. Det er den madpakke, som mikroorganismerne skal have. Og når de vågner op fra deres dvale, så begynder de at spise. Mm-hmm. Og når de har kædet sig så længe i søvnen, så synes de, det er så dejligt at spise og formere sig. Så de formerer sig og formerer sig, og de bliver flere og flere. Mm. Så det er en fantastisk proces, vi starter op her. Så her har vi hele madpakken, så kan den komme over i karret. Mm. Så den kommer bare i. Sådan. Og så skal vi have karret fyldt op til 24 liter, og vi skal helst have en sluttemperatur på, jeg vil gerne på 35 grader. Har du temperaturmåler med dig? Ja. Ja. Altså, det vi har oplevet, det er, at det er lidt små, de har været i dvale i måske et år. Det er en blanding af kogende og koldt, for eksempel. Ja, det er cirka passende temperatur. Kan det komme med koldt i? Ja, jamen, det er grejt. Nu har vi gæringskart med 1 liter melasse. Og det er det, det plejer at være passende. Men det er vand, jeg normalt bruger op i Norge. Om det danske vand er mere kalkholdigt, så vil vi komme derhen, at kalken vil neutralisere lidt af den mælkesyre, som mikroorganismerne skaber. Så i nogle tilfælde, hvis vi ikke får pH-værdien langt nok ned efter nogle uger, må vi tilsætte en lille smule mere sukkerstoffer. Det kan være ganske almindelig sukker, økologisk selvfølgelig. Det vil sætte gang i gæringen igen, i fermenteringen. Så skabes der lidt mere mælkesyre, og så får vi pH-værdien ned under, jeg vil gerne 3,5 eller lidt lavere. For så har vi en fantastisk god holdbarhed.
Og vi har total sikkerhed for, at der ikke kan være nogen patogene bakterier til stede. Så det ved vi først om 3 uger. Så det må det jeg holde lidt øje med. Så nu har vi gjort klar til, at vi kan vække vores mikroorganismer. De har ligget i dvale. Og nu får de det godt og varmt. Og de får noget at spise. Og så vågner de op, og aktiviteten den starter. Og kan vi holde en passende temperatur over 20 grader, men under lægens 38, de får feber, ligesom vi gør. Men på fabrikken fik vi som regel startet fermenteringen ved en temperatur på ca. 35 grader. Og karrene var isoleret. Det vil sige, de første dage, der holdt temperaturen sig oppe. Fordi al den aktivitet fra mikroorganismerne skaber energi, så temperaturen blev holdt. Og så i løbet af de næste par uger faldt det langsomt, så efter 2 til 3 uger var vi nede på rumtemperatur. Og så var biosaen færdig, blev tappet og sendt på markedet. Noget af det, som vil gøre det hele stærkere, det her det er den vanlige startkultur. Man kan gå i helsekostbutikken og købe en liter biosa, både i Danmark og i Norge. De er måske lidt forskellige, men i bund og grund, så er de også ens. De indeholder stort set alle de mikroorganismer, vi har brug for. Vil vi gøre den endnu bedre, så kan vi tilsætte et fiskehoved. Det skal være nyfanget, må ikke være dybfrossen. Fordi fiskegjællerne og fiskeskællene og fiskemarkerne indeholder nogle af de mikroorganismer, som vi virkelig har brug for. Men det går vældig fint uden, og den startkultur her, det er en, jeg selv har lavet, indeholder blandt andet udtræk fra fisk. Så den er potent. Det jeg gør i tillæg, da jeg nu ved, at det her det er beregnet til mennesker, så har jeg fundet en god probiotika. Så har I en probiotika, I ved, som virker vældig flot for jer, så brug den. Den, jeg har fundet her, den har 14 forskellige probiotiske stammer. Og den tilsætter jeg lidt af sammen med denne startkultur. Dermed bliver den ekstra velegnet til mennesker. Om jeg bare skulle bruge den ude i min have, eller i mit drivhus, så ville jeg ikke tilsætte disse. Det var helt unødvendigt. For her har vi alle de jordbakterier, som jeg ellers har brug for, når jeg dyrker ude i det fri. Noget vi har gjort i tillæg, som ikke står nogen steder i verden, det er, at vi behandler vandet, så det får en anden struktur. Og der har jeg gode erfaringer med det, vi kalder en grænterstav. De fleste kender en grænterstav på størrelse med en blyant, som man bruger til at røre rundt i vin eller andre ting. Men det findes en langt kraftigere. Sådan en som denne købte jeg oprindeligt til at behandle alt vandet i en brønd. Vi havde et hus med eget brønd. Så blev det sænket ned i brønden. Så alt vand, det kom i huset, var behandlet vand. Men jeg har fundet ud af, om jeg brygger vin, eller jeg laver biosa, får vi et bedre resultat ved bare at... Sådan. Men man behøver ikke at gøre det, og man får en fantastisk biosa også uden at gøre det. Men du ved, nogle gange så vil man godt lave det optimale til sig selv. Det er mere det. Så det er bare et tips, hvis nogen vil yderligere. Det går nu google om grønnerstoffer. Ja. Jamen, jeg har. Mm-hmm. Har de målet? Mm-hmm. Okay. Ikke en, der er så stor, men jeg har den der blyant størrelse. Og det, det føles vældig godt, det er, at jeg altid har lidt tang og tarme med.
Nu har jeg bare noget gammelt sangmel her, men det er udmærket. Bo så tæt ved havet, som I gør, så ville jeg gå ned og finde lidt frisk tang at tage med. Det giver et ekstra pift, uanset om det skal bruges til jorden eller til at drikke. Så, der røg lidt tang ud her i. Og så er noget, det falder helt uden for emnet. Der findes en vulkansk mineralblanding, som her er azomite. Jeg skal prøve at tage den ud. Den her azomite. Jeg ved ikke her i Danmark, men i Norge har jeg fundet den ved en gartner, som sælger forskellige specielle ting. Og den bliver brugt som en mineralblanding. Men det har vist sig, at den har et specielt enormt indhold af mineraler i den femte tilstandsform, nemlig ormus. Så den tilsætter jeg også. Fordi mikroorganismerne er i stand til at gå ind i den mineralblanding og trække ormus ud, så dette indhold er i biose, til glæde for både planter, dyr og mennesker. Så enkelt er det i grunden. Men du kan lave en fantastisk biose uden det her. Igen vil vi bare hæve det en lille smule, så det er et tips. Om den kan fås i Danmark, jeg har ikke pejling. Men det kan... Det kan googles, ja. Nå, det kan googles. Ja. Så det plejer jeg jo til at sætte nogle spiseskeer. Sådan. Og så ved jeg også, at alle mikroorganismerne har alle de mineralstoffer, de har brug for. Og de elsker det her. Og så er det yderligere noget, vi har brug for. Det er især, når vi taler om at skal lave til vores have eller til vores mark. Det er at få med, at de mikroorganismer, som er på stedet, for det er dem, naturen har skabt som det mest hensigtsmæssige til at få balance igen. Så det går vi ud og plukker det der tilgængeligt. Så tæt på jorden som muligt. Og for eksempel, her har vi en smal bladet vejbred, så tager vi roden med lidt jord. Den jord indeholder bakterier, jordbakterier, som er perfekt for jorden her. Og i forvejen så er hele systemet baseret på, godt kaldet det, bakterier, som genopretter balancen i jorden. Så det er grejt at få det her med. Så det forskellige ting, vi har fundet her. Brændnælder og græs og... Ja, det var brændnælder. Kend her. Og det hele kommer vi bare ned. Her var mælkebøtter. Også med jord. Så har vi jo en fantastisk blanding her. Fordi disse mikroorganismer formerer sig også. Og når man rører rundt i sådan en blanding, så bare brug hele armen sådan. For det sker, armen er fyldt med mine bakterier. Og det er bakterier, der beskytter mig. Jeg kan ikke overleve, hvis jeg ikke har dette beskyttelse af bakterier. Lad dem formere sig med. Vi har brug for dem. Så enkelt. Og så mangler vi én ting. Og den bliver lidt speciel. Så jeg skal lige tørke min... Nej, jeg skal bare lige skylde den.
Det vi kunne gøre, vi kunne tage startkultur og den her og den her bare blande i. Og så vil det hele starte op. Og vi vil få en ganske udmærket biose. Men mikroorganismer er levende væsener. Og selvom det her er pulver, når de vågner op, så bliver de også levende væsener. Og levende væsener kan kommunikere. Det er det, der sker i vores krop i forvejen. Som jeg fortalte, alene i tarmen er der 10 gange flere bakterier, end der er celler i vores krop. Og hver eneste bakterie og celle kommunikerer. Og så selvom det er mikroorganismer her, kan vi kommunikere med dem. Så min måde at kommunikere på, det er, at jeg tager min startkultur. Det var 1 liter. Og jeg tager denne specielle blanding af probiotika, det er beregnet til mennesker. Jeg plejer at tilsætte cirka 5 teskeer. Det er nok cirka dette. Og jeg ved jo, at de formerer sig og formerer sig tusindvis af gange. Sådan. Og så får de lidt goodies. Det betyder godsager på dansk. Her er lidt varmt vand med melasse. Sådan. Og det her, det er analog med at gå ind til et sovende menneske og huske lidt i mennesket. Og sørge for, det er vældig dejligt, hvor mennesket er, vågner op, og det er varmt, det er behageligt, der er masser af mad at spise. Så nu begynder de at vågne op fra dvalen. De har ligget i dvale her i forholdsvis lang tid. Og de er faktisk vågnet op nu. Og så er de modtagelige for kommunikation. Hvor mærkeligt de end lyder. Og alligevel er det ikke mærkeligt. For i dag, der ved videnskaben, og der er utallige artikler om det, hvordan vores humør påvirker vores tarmflora. Og hvordan tarmfloren påvirker vores humør. Og det er spændende, det de har fundet ud af, det de forsker se rundt omkring. Den direkte kommunikation imellem vores psykiske tilstand og vores tarmflora. Så er det bare sådan noget som vægt og tarmflora, hvordan sammenhængen er. Vores immunsystem. Og hvordan netop tanker og følelser direkte påvirker tarmfloren. Og det kan vi allerede starte med her, inden vi har indtaget det. Så på fabrikken, hvor vi producerer det i massevis, skal jeg fortælle, hvad vi gjorde? Vi havde vores startkultur her. Og så hentede vi en ske. Ja, vi kan bruge den her. Og så var der en af medarbejderne, der stod og rørte, indtil vi fik dannet sådan en virvel ned. For det sker en forstærkning af energien, når vi laver denne virveldannelse. Så var der en anden af mine medarbejdere, som tog en af Bachs blomstermedicin og gav 3 dråber ned. Og en tredje medarbejder, der stod og læste den positive affirmation, som var knyttet til det pågældende blomstermedicin. Det skiftes vi til, alle det jobbet på fabrikken. Så vi stod i sådan en rundkreds og var lidt andægtige.
Og hver var med til at røre, hver var med til at give tre dråber, og hver var med til at læse affirmationen. Og mikroorganismerne reagerede på det. Jeg kendte det. De er allerede programmeret, og fik et vældig stærkt ønske. Så jeg kommunikerede direkte med dem, at hver enkelt menneske, de kommer ud til, at de kender efter, at det er det fysiske, det mentale, det følelsesmæssige eller det spirituelle, mennesket først og fremmest har brug for. Så ser jeg mikroorganismerne. Det er ligesom ildfluer, de bare står, ja, ja, siger de. Så er det noget i den retning. Altså, nej. Kan jeg sige noget? Det egner sig ikke til filmen, det her. Men det var min oplevelse. Og vi behøver ikke alt det der, det virker ganske udmærket uden. Men det virker bestemt også med. Ja. Jeg husker den gangen vi kom fra Ängsbacka festivalen i Sverige. Og så kom vi på Skarnes, og du gikk inn til de der store dunkene. Og så snakket du med mikroorganismene, og tårene dine rente. Nej, nu skal jeg ikke afsløre det hele. Og så næste. Min mamma var ganske stor og rund. Og så sa hun ja til Biosa. Og så kom jeg og besøkte mamma til 2,5 flaske. Så sa hun, takk for det. Jeg sa, hva er det, mamma? Magen er vekk. Og masse vondt var vekk. Og så var vi en kjæreste til Magnil. Var vi på en gård på Osterøy. Og så var det min tur til Røra. Og så kjente jeg altså, det brente her. Akkurat så stod en lyssøyle. Du kan jo kjenne det da. Jeg kan ikke snakke med dem, men han er godt. Nej, men ligesom snart de vågner op, så kan alle mærke dem. Så enkelt. Åh ja. Helt ned i benene. Den er god. Så værsgo at blande det op. Og start der. Uden solbriller. Og så er det din tur. Ja. Vil du også? Det skal jeg også. Det her, det er en anaerob. Proces. Det betyder en proces uden tilgang af luft. For næsten alle mikroorganismerne. Men for gærcellerne, de har brug for luft. Og det har vist sig, at de får nok, hvis jeg tager et stykke plastik og lægger på væskeoverfladen. Enkelt. Så vil I se, i løbet af et døgn, så dannes der karbondioxid, hvad er det her på dansk? Kuldioxid. Fordi når de formerer sig, så er det ene, at det er kuldioxid som stofskifteprodukt, og det andet, det er en organisk syre. Så når det begynder, det kan stå i sådan en hel bule ude. Og lige her rundt i kanten, hvor luften kommer til, der kan efterhånden blive noget hvidt stof,
som ligner noget skimmel eller mug eller sådan noget i den retning. Men det er det ikke. Det er gasceller. Gasceller, som er gavnlige for kroppen. Og sådan, det de elsker, det er, at vi i hvert fald nogle gange i løbet af processen fjerner det her og rører lidt rundt og snakker lidt med dem og dækker det pænt til igen. Det føler jeg er vældig godt, men det er ikke nødvendigt. Lad mig så sige det sådan. Så bare lige fjerne det meste af de der gærceller? Nej, altså om man fjerner den, så skal man så klemme ud al den luft der, ligesom vi har gjort her. Mm. Og det er sådan set det vigtigste. Du sagde ikke, at man skulle fjerne det, vel? Nej, altså. Fjerne det der hvide, som er gærceller. De skal bare blive. Man kan fjerne det. Man kan fjerne det. Ja. Det kan se ikke så appetitterligt ud. Okay. Og der er alligevel masser af gærceller alligevel i Vitabiosa. Men til jeres orientering, så er det ikke fordi, at den er dårlig. Men det er bare et overskud af gærceller, kan vi se. Og det vi sælger i butikkerne, der har vi selvfølgelig ikke noget af det synlige med, fordi folk tror, at det er muk. Så æstetiske årsager bliver det fuldstændig fjernet, inden det bliver hældt på flasker. Men I behøver ikke at gøre det, men I kan gøre det. Og så skal den bare have et låg på. Og jeg bruger ikke gærlås. Jeg sætter den bare over. Færdig. Min grænderstav er stadig dernede. Så i løbet af måske cirka 3 uger, når pH-værdien er under 3,5 eller lavere, så er det bare at sile urterne fra. Og så er den klar til brug. Og kommer den ikke helt ned på 3,5, så er det fordi, det har været vældig hårdt vand. Så tilsæt lidt ekstra sukker, og lad det stå en uge mere. Og som sagt, ikke alt for koldt, men almindelig rumtemperatur. I hvert fald inden 4 uger er den færdig. Så tag godt vare på den. Jeg vil bare sige held og lykke med det. Tusind tak. Hvis det ikke er nogle spørgsmål. Ja. Hvor meget bruger du daglig, eller hvordan bruger man det til sig selv? Det er jo et godt spørgsmål. Når man ikke er vant til det, så siger jeg ofte, prøv de første 2 dage med en teske. Det går greit for næsten alle. Men nogle enkelte må holde sig til en teske dagligt en god stund. Men det er kun nogle enkelte. Så prøv med en spiseske. Og når det går godt, så siger jeg, tag en snaps. Så det vi har gjort i alle årene på fabrikken, vi har altid spist sammen til lunch, midt på dagen. Så når vi er færdige, så får vi alle sammen en snaps. Og det måler vi ikke. Det vil sige et sted mellem 30 og 40 milliliter. Og har vi været på steder, hvor vi må præsentere det, og måske gennem mange timer, messe eller sådan noget. Om jeg drikker en hel flaske i løbet af en døgn, det går ingenting. Fordi tarmen er i balance med det. Men er den ikke i balance, så er nogen, der kan få en voldsom udrensning. En virkelig voldsom udrensning. Som Dagfeldt fortalte, som jeg havde glemt, en af vores gode venner, hun begyndte, og efter en stund kunne hun trække ud fra endetarmen,
sådan en lang stribe, som lignede et stykke tarm af plastik. Det var belæg, der var løsnet på en gang. Så kraftig kan udrensningen blive. Så alt kan forekomme, så bare start lidt forsigtigt.